Nice, nice, nice. Ik verstel wat ik helemaal uitgevoerd heb. Oké, dus geef me die dan daar. Den første, der skal på banen af de to, er storebror Hodja. Ja! Kan jeg problemer her? Uh, her får han fat. Og her så skal man altså bare bibeholde den fart, man har på vej ind over broen. Man skal må ikke sænke farten. Åh, det er sikkert. Men det er klogt af ham, at han har skiftet sko. Det ser ud som om, at de klister rigtig godt. Lige nu cruiser han, og det gør han også op ad muren. Åh, jeg får lidt for meget svingspringer den. Det er også en smule usikkert. Jeg er tæt på vandet. Ej, nu er han frem på. Ej, det går hurtigt, det der. Som om han virkelig har noget, jeg skulle bevise. Ej, ja. Ja, så starter de 1 minut og 25 sekunder for storebror Hodja Berlev. Hans lillebror skal vi se på banen lige om lidt. Sådan der. God fart. Det er altså smart at tage det her første glidende ræb, er det ikke det, Kian? Ja, det er lige præcis. Og det gør han godt her også. Ja, ja, ja. Det er sådan, man skal gøre det. Og det er en flot tid. Det er under 20 sekunder på ræbjunglen. Skal han altså ikke gå i stå her. Han skal op ad helvedestien. Godt. Han går. Det går heller ikke i stå. Det er så om, han er. Det er så om, han er i en elevator. Ja. Så siger han ikke længere. Kom så overgangen her. Sikkert. Oh, det er godt. Ej, rigtig god fart på her, Pelle. Så skal han altså lige koncentrere sig her i overgangen. Det er med fordel at komme lidt længere frem. Ja. Ja. Ej, Hodja. Havde du set dig selv komme lidt længere? Ja, det tror jeg. Det havde jeg. Hvordan tror du, det kommer til at gå med min lillebror så? Han kommer forbi den der. Nu har han set, hvor jeg fejler, så ved han godt, hvad han skal gøre. Tror jeg. Super. Super. Så hviler presset på Jumas skuldre.